Jo, det er et par timer siden, jeg optog sidste video. Jeg føler lidt en glist til at spille, vi ved med at spille, så det er, fordi jeg ved, jeg har den. Så jeg tager den kraftedeme med nu. Og jeg skal bare have et mål. Hvis jeg bare sørger for, at jeg kan få et mål. To mål, så kan jeg være glad. Fordi så ved jeg, at jeg fører. Fordi vi har reset alt det der pis. Det er fordi fucking Maras. Han fucking ikke følger med. Han er ikke hurtig nok. Tror du, at Hedlund kan klare det hele alene? Selv Hedlund er en super fed spiller. Ja tak. Nu lytter du. Åh, lad være med bolden, Sibling. Det er din skyld. Godt. Aflade til Radosevic. Du skal aflade til Radosevic. Hold kæft, det er noget. Så skal du fandme følge med med Ras. Det første angreb, det var ikke godt nok. Det bliver sidste gang, jeg spiller det der, for det gider jeg ikke mere. Gå imod ham! Kom så, et mål til. Jeg flyver, så aflever. Spiller vi, og så skyder vi. Det går, de har bold mest, men jeg smadrer dem. Into the middle. There's still danger here after this half.
Jeg sørger, hvis de får et mål til, ikke? Så spiller jeg super. Kom Bongo. Vi tager en straffespark.